Loris Karius er i øjeblikket første keeper i Liverpool, men Simon Mignolet har ikke tænkt sig at give op. Simon Mignolet er blevet slået af i Liverpool. Siden midten af januar har Loris Karius således været første valg på keeperpositionen i den engelske storklub. Men den belgiske landsholdsspiller har ikke tænkt sig at stikke halen mellem benene og finde et andet sted at spille. Nej, det eneste, man kan gøre, er, at man hver eneste dag beviser til træning, og man er klar, når chancen kommer, siger Simon Mignolet. Ifølge Sky Sports, det er aldrig let, for jeg har aldrig i min karriere brugt tid på bænken, men det er ikke, som det er ikke, og det eneste, jeg kan gøre, er at forsøge at ændre det, men det er aldrig nemt, siger Mignolet. Belgieren har kontraktudløb i sommeren 2021. Han har været i Liverpool siden sommeren 2013, hvor han blev hentet i Sunderland. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til F'ing.